Velkommen til programmet Ind i fortællingen. En lille halvtimes snak om den levende, mundtlige fortælling her i det vestjyske. Vi sidder her på Skive Bibliotek, og jeg sidder sammen med Ruth Dein fra Skive. Fortællekonen fra heden kalder Ruth sig selv, og hun er født og opvokset på den jyske hede. Ude i Fly, faktisk i nærheden af det sted, hvor Jeppe Aakjær er født. Ruth har altid holdt fast i sin jyske dialekt. Og da jeg lærte Ruth at kende for nogle år siden, ja, der snakkede hun jo jysk til mig. Og så fandt vi ud af, jamen, jeg snakker jo også jysk ind imellem, fordi jeg kommer fra Lemvig-egnen. Og selvfølgelig skulle vi snakke jysk sammen. Det har vi gjort lige siden. Og derfor vil resten af den her udsendelse foregå på jysk. Så velkommen, Ruth, til dig. Og tak, fordi du vil være med til at fortælle lidt om dig selv i dag. Og fortælle lidt om, ja, hvad skal man sige, den passion, du har fået for mundtlig fortælling. Du har jo gang i mange ting. Du er jo også organist. Det har du været i 25 år. Og har faktisk jubilæum her i år. Så, ja, så er du med i en dialektgruppe, Uge Jenle. Og du er med i både Vestjyllands fortæller og den fortællekreds, der er i Holstebro. Og du er med i en fortællekreds, Viborg fortællekreds. Så der bor jeg det, mange steder. Du har også været i Nørre Vosborg og fortalt mange gange. Men du kommer også mange andre steder i hele land. Selv øver fra København, hvor de har boet alt det der, for at fortælle og jysk. Så ja. Det skal vi høre noget mere om, Ruth. Hun er du kommet i gang med det her med at være så interesseret for i at fortælle historier? Jamen, min nysgerrighed, den blev jo vart for år tilbage, da vi lærte hinanden at kende, og du fortalte en gang, at i de fritid, der var du med i Vestjysk Fortælleteater. Ja, Fortælleteater var det, ja. Vestjysk Fortælleteater. Ja. Sådan hed jeg vist dengang. Ja. Øver vi Inger Huas, øver jeg i Ising. Ja. Og du så, jamen, jeg kunne da bare tage med. Mm. Og så blev jeg jo fanget ind. Ja. Jeg glemmer jo aldrig, at Ingrid så til mig, at den første aften, næste gang, Ruth, så fortæller du en historie. Ja. Så kunne jeg jo godt mærke, at hvis jeg havde været med her, så må der jo ikke være busk. Og ja, så har jeg jo bare fortalt historier i sin. Mm. Ja. Men jeg har nok også haft det hjemme fra børn, fordi jeg har haft en utrolig god fortæller i folkeskole. Og siden jeg kom op på højskole, der var også en gudbenået fortæller, så jeg har altid godt af det gode fortællinger for at lytte til gode fortællinger. Ja. Gjorde de også i de barndomshjem? Altså, var der mande, der fortalte historier der? Nej. Nej. Det var det egentlig, ja. Nej. Det var faktisk først dengang, jeg kom i skole. Ja. Okay. Til at altså en rigtig stifte bekendtskab med den levende fortælling. Mm. Ja. Men du har jo mange historier sådan fra de barndom af, men det er jo en af den slags historier, du fortæller. Du har jo mange forskellige slags fortællinger. Ja. Ja. Jeg kan jo rigtig godt lide de gamle historier. Ja. Altså, ved det, at jeg kom med i dialektgruppe inde på Jenle, så kom jeg jo rigtig til at dykke ned i Jeppe Aakjærs fortællinger. Ja. Jeg har selvfølgelig kendt rigtig mange af dem, og kendt hans sange, siden jeg gik i skole jo. Ja. Men der kom jeg jo rigtig til at dykke ned i hans fortællinger, og det var jo som at dykke ned i mine bedsteforældres fortællinger. Og det er måske derfor, de har berørt mig så dybt, til at have lyst til at gå og fortælle dem. Ja, i de bedsteforældres liv, sådan tænker du? Ja. Det kan godt være, det er derfor, de har berørt mig stærkt, og de gamle fortællinger, de berører mig stærkt for Blikkers fortællinger også, som jo er endnu ældre også. Det må jeg også måtte optage nu. Ja. Men når du så er jo jenle i den der dialektgruppe, er det så også mundtlig fortælling i gør det? Nej, det kan man ikke sige. Nej. Det er mig, der bruger på den måde, når jeg går ukke. Men det går mig ukke på, at indtale hans dialekt. Ja, det bliver så både salgen på mål og fjern på mål. Fjern på mål, det er jo min. Mm.
Og få det indtalt på CD'er til, for eftertiden. Nå. Ja. Så det arbejder vi en hel del i. Ja. Og så er det også vores opgave at leve og trælive og lave den åkære avn hver år ind på Jænland. Ja. Mm-hmm. Så det er nok den vej rundt til at komme i gang med det. Ja. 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 Hvad tænker du, det sådan gør ved det? Det der, at du blev så interesseret i at fortælle historier. Hvorfor tror du, ja, du sagde, at det var noget, der sådan kom, så du fik forbindelse til de bedste forældres tid, og den tid, du løber i der, men det der med at stille sig op foran en publikum og fortælle en historie. Hun tænker du, det er det noget, der gik i dig selv, når jeg tænker? Jamen, det er da helt klart. Ja. Det gik jo altid noget, fordi der sker noget imellem man lytter og så den, der fortæller. Ja. Der er ligesom et rum der, hvor der sker noget, ja. som påvirker igen. Det at kunne formidle noget eller fortælle noget, det giver både liv til hver og til dem, der hører på, kan jo mærke. Der sker noget. Og det er jo nok det, der er drivkraft af også, at man kan mærke, at der er nogen, der også gerne vil dele det her med Jan. Ja, ja. Så det, at der ser nogen sådan, og har øvne og øre og stilker hernede, så jamen det betyder noget for dig. Ja, ja. Det er jo klart, ja. At når der er nogen, der sender bøger og gerne vil høre nogle historier, så vil jeg gerne fortælle dem. Ja. Ja. Hvad tænker du, de får ud af sådan publikum, når de ser der og hører der fortælle om, ja, det kunne være gamle dage, eller åkære fortællinger og sådan noget? Jamen, fordi der er nogen, der kommer og siger bare, at ja, så kommer jeg til at tænke på det, og så kommer jeg til at tænke, nå ja, det er rigtigt. Ja. Jeg tror, det er det, der sker, at man finder noget frem i sig selv, ligesom jeg har fundet noget frem i mig selv, ja. Ved at komme ind i fortællingen på den måde. Så kommer lytter også til at genkende mig. Ja. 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 Så de ser nogle bælte. Ja. Får de indre blik der, ja, det tror. Når du fortæller det sker. Ja. Om de ting. Ja. Så det betyder noget, om du er god til at fortælle i bælte også. Så. Ja. Ja, det gør jeg jo altid, for det ved jeg jo godt, når jeg selv hører Jan, der er rigtig god til at fortælle. Så har jeg bælte ind i hovedet, og kan høre historien. Ja. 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 Så det betyder mig, ja. Er du så meget tro mod sådan nogle fortællinger? Hvis du løser noget af Jeppe Aak her og tænker, det kunne du godt tænke dig, eller blikker, og det vil du gerne fortælle den historie, fordi du tøvs, den var rigtig god, du har løst den i en bog. Er du så meget tro mod den måde, det er for to år, eller laver du om år, eller hun gør du? Jeg arbejder rigtig længe med en fortælling, eller med en historie, eller med en novelle, så man kan sige, at det bliver mit fortælling, kan man godt sige. Eller det er selvfølgelig forfatterens fortælling. Men jeg må ikke tro mod indhold. Mm. Ja. Men jeg fortæller den selvfølgelig på min mor. Ja. Så det bliver jo en genfortælling. Ja. Ja. Mm. Og de bliver også mange gange korte år, jo. Ja. Ja. Men... Så jeg arbejder med dem længe for at finde ud af, hvad er det her tøs, der sagde mand i den fortælling. Ja. Og det er så det, jeg prøver at fortælle videre. Ja, for det kunne jo nok være noget andet, hvis det var sådan, det var med, der skulle fortælle en historie, der var morgen til den, du har fortalt, at aldrig væk du nogle andre ting i den historie. Det er, sådan er jo. Ja. Det kan jeg jo godt høre, ja. Fordi jeg har som sagt hørt nogen fortælle. Så det må du jo også komme ud for, ja, når du fortæller sådan nogle historier, som okay og blikker, at der er andre mennesker, der fortæller de samme historier. Ja, ja. Men bare en anden måde. Ja, ja. Ja. Hvad tænker du om det? Jamen, det synes jeg, det er spændende at høre, hvor andre de lige vægt på. Ja. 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 Det kan man jo godt lære noget om. Ja. Ja. Og det der med at lære noget, altså du har også gået nu under en masse kurs og lære om anden måde. Men det var jo i høj grad Ingrid West, der skubbede mig i gang. Ja. Det vil jeg sige. Og det var nok også hende, der fødte til mig, at jeg skulle bruge min fjernpåmål. Ja. Fordi jeg tog imod til mig en gang, jeg også fortalte en historie derop på min fjernbomål. Ja. Og så inviterer hun jo mig til at fortælle en halv anden ting. Jeg tror, den allerførste, der fortalte, det var måske en erindring.
Ja. En gang, vi alle sammen tror, at skulle komme med en erindring. Mm. Den fortæller så på mit fjernbomål. Ja. Og det opfordrer hun mig så til også at bruge den mere. Hvad tror du om det? Altså i forhold til, hvis du skulle fortælle, hvad skal vi kalde det? Der er en, der skal kalde rigsjysk eller rigsdansk. Eller at fortælle om de egen dialekt. Hvad tror du, det gør? Er der en forskel på det, du kommer frem med, når du fortæller? Så det er der jo andre, der har så til mig. Ja. At jeg skulle gøre, for det er jo mere autentisk, når jeg bruger mit fjernbomål, mit barndomssprog. Mm. Og det kan jeg nok godt mærke, at det er rigtigt. Ja. Ja. At jeg er mere mig selv i mit fjernbomål. Ja. Så derfor, stort set alle dem historier, jeg kunne fortælle i dag, selvom jeg indstuderer dem, eller finder dem, de står på rigsdansk, så laver du dem om? Ja, yes. Fortæller dem på mit fjernbomål. Ja, ja. Og at få så mange tilkendegivelser om, at folk, ej, det var godt nok skønt, at du holder fast i de mål, ja, som de sagde. Ja. Ja. Og det gør du jo også til dagler. Altså, du laver jo sådan ret meget om de sprog, når du og snakker med. Og det er faktisk ikke, hvornår jeg gør, men jeg tror nok, jeg gør. Vi skyver det lidt, ja. Afhængig af, hvem vi er sammen med. Ja. Ja. Men det var jo også det, der fik med til sådan at komme med nogle barndomserindringer om i sprog, som er snart, at der er barn, og så at det var, og det var mere autentisk. Ja, og det viser også, at der er mange ting, vi kan komme til at grine over på en helt anden måde, fordi der er nogle ting, vi kan sige på barndomsmål, som ikke kan sages på. Det er rigtigt. På sprog. Ja. Ja, og omvendt. Hvis man skal fortælle alt for nutidigt, så har der som til at opleve, at det er svært at få alle de nymodens åh mig i en fortælling. Ja. Fordi dem har vi hørt, da vi er jo små. Nej, det er rigtigt. Nej, okay. De der fortællergrupper, du er med i. Du boede med i Viborg Fortællekreds og i Fortællegalleriets Fortællekreds, kan man sige, den der hedder Vestjyllands Fortæller. Ja. Mm. Hvad tænker du om det med at være med i sådan en gruppe, hvor man mødes sådan, hun er i gør i Viborg, det kender jeg jo så meget til. Jamen, det er jo også på den måde, det er jo en værksted, vi kalder værksted, hvor vi prøver vores fortællinger over. Ja. Og så giver vi hinanden, vi kalder KKK, kærlig konstruktiv kritik. Ja. Jo lidt ligesom i mellem Vestjyllands fortællere, også det er jo bare nogle andre fortællere, der er med her. Hvor vi sådan ligesom hjælper hinanden til at slive vores fortællinger over. Ja. Sådan vi føler, at vi de er på plads i vores krop og sind, så vi kan gå ud og fortælle dem. Ja. Så det er jo rigtig godt. Ja. Så det gik mig bare en chance for at få prøve de fortællinger over. Noget mere end at gå ud, kan man sige. Ja. Og så kan man gå hjem og finpudse i forhold til det, man har fået af respons fra de andre. Ja. Så det er. Men du har også været du andre sådan ugekurser og noget mindre sådan små aftenkurser og sådan noget. Jamen, altså Inger holdt jo egentlig en kursus for os i begyndelsen, der var med det også. Men så var vi jo så var vi på kursus ved Vigga Bro. Og hun var egentlig, det blev jo overrasket mig, hun var egentlig den, der så til mig, Ruth, du skal altså bruge dit fjernbomål. Ja. Så. Og hun kunne godt forstå det. Ja, ja. For som hun så, er der jyde, eller jeg er der jyde. Så. Og det kan man vældig skub også til at blive i det. Ja. Ja. Så det er nok der, jeg er nu at blive. Ja. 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 Så har du været i København og fortæller os. Og som jeg så, så har du også fortalt noget jysk der jo. Ja. Hvad sagde de til det? Jamen, det blev jeg inviteret til. Ja. Altså, fortæl, okay. Det var, og så så, jamen, det kan de jo ikke forstå. Jo, så hun vi der jyder, de fleste af os. Og det viser også, at det var faktisk kun de gamle digte med det rigtig gamle jyske, som man var nødt til at give dem en oversættelse på. Okay. Når jeg står og fortæller, som jeg gør nu her, det kan de godt forstå. Ja. Ja.
Så, så ja, de er jo også jyde alle sammen. Ja, næsten. Ja. Så det var faktisk godt. Ja. Jeg skal faktisk høre igen nu. Snart. Ja. Mm. Og der skal de så høre om mennesker, jeg har mødt. Ja. Det blev spændende. Ja. Og mennesker, du har mødt, ja. Ja. Det er sådan igennem hele dit liv, tænker du? Det er mest fra mit arbejde i hjemmeplejen. Og du har arbejde i hjemmeplejen, ja. Ja. Mm. Så der har du mange sjove historier. Ja. Ja. Ja, det har. Jeg tænkte, du, Nørre Vosborg, der har du jo også fortalt mange gange i den der fortællefestival, som er HRO i september. Mm. Hvor er det for noget, sådan en fortællefestival? Kan du lige sådan kort fortælle lidt om det? Jamen det er jo en sted, hvor vi mødes der i september morgen, den anden weekend i september, med hvor fortæller fra det ganske land mødes og fortæller historier, som folk kan komme og lytte til. Ja. Altså. Så det er jo spændende at være med der, og ikke mindst at være sammen med alle de andre fortæller, og også at gå rundt og høre de andre fortæller. Så det er jo været rigtig spændende. Og det er jo en hel weekend som regel. Ja. Ja. Og også udviklingen for Jens egen lyst til at google og fortælle jer. Ja. Så du skal jo også fortælle os en historie her i dag. Det har du jo lov. Ja. men inden du sådan lige gør det, så vil jeg i hvert fald sige dig tak, fordi du sådan gav os bare en bitte snis af, hvad det er, du sådan går op i. Der var en ting, jeg glemte at spørge dig om. Det der med, at du er organist, og det der med, at du også fortæller. Jeg kan håbe, du en gang så til mig, at der var en, der sagde noget om, at det har en indflydelse over din mors ballår. Kan du lige sige en par ord om det? Jo, det var en lærer, som jeg samtidig tager nogle ekstra timer ved. Og hun sagde til mig en gang, jeg kan mærke på det, at du begyndte at fortælle historier. Så de musik er også blevet mere levende. Mere levende? Ja. Det er jo fantastisk. Det er jo fantastisk. Ja, det er tilsæt. Ja. Og det har faktisk også øget min spilleglæde og hvad fortæller. Nå. Så. Ja. Det er jo godt. Jamen Ruth, vi skal høre de historier, men inden der vil jeg lige sige til jer derude, at hvis I har lyst til at høre noget mere til Ruth og om Ruth, så kunne I gå ind og Viborg Fortællekredses hjemmeside. Der er der nogle informationer om, hvor man kan få fat i Ruth, hvis man har lyst til at få hende op og fortælle. Men nu tager så, at vi skal høre de historier, Ruth. Ja. Værsgo. Jamen, jeg fortæller om den gang, jeg var ude at besøge en gammel mand. Det var fra den gang, jeg var i hjemmeplejen. Det er en mørk og regnfuld aften, og jeg skal ud til en gammel mand, som jeg ved ret meget om, at han er oppe i 90'er, og han har mistet hans korn for så længe siden. Jeg skal ud og se, om han håber at få hans avn til mig. Da jeg kommer derude, så er jeg jo mørkt og lundt ude på land, så jeg lader parkeringslys brænde for dog, og kan finde om hushjørnet og komme ind. Og jeg kan godt se, at der er lys ude fra en par vinduer. Jeg kan finde ud af at få lys tændt i den første rum og komme ind, ikke? Men der er sådan lys ved en utæt dør. Jeg banker på, og der bliver så kommet ind. Og oven er der og komme ind i køkken, hvor der er lys. Men inde i stove, mødt i stove, der stod Peter. Jeg går ind og halser på ham, og han byder mig velkommen og sagde, åh, vil du besøge mig? Du er da så velkommen. Så skal vi have kaffe. Og jeg sagde, jamen det er jo kaffe til. Du skal have det i ovnen til mig nu. Og Peter stod der og siger egentlig lidt for vilde uge. Han har en stor rød halsklæde om hals, og så har han hans kurens cottoncoat på. Og så han i long, høje underbukser, stikker ned i en uge der, og bor færre. Jeg spørger ham, har du lige vores uge, Peter? Sagde, hvor du? Har de fragår? Min kuren er jo død. Ja, vi er godt. Peter. Men nu skal jeg prøve, om jeg kan finde noget mad til det. Hvor har de fragår, og så sat det der. Og han er jo spist. Og så går jeg tilbage i
gemt køkken, der er ingen køleskab. Jeg går en nummer længere tilbage, der jeg kunne finde ud af at få tændt lys, og det får jeg så tændt nu. Og så ved jeg, hvad det er for en lås, som jeg lige mærker, da jeg gik ind, og som jeg godt kender. Det er fuldstændig som at stå i en museum. Bare der ind til køkken, der er komfukke med en madame blå og en blå kan. Bare skorstien, der er grovkikkel. Og øver på den anden væg, der er en lang bur med en gardikken, rødtærende gardikken under. Og det er også fuldstændig som at træde ind i min egen barndomsbrøvs. Der på bur stod en tallerken med en anden tallerken ovenover. Det er Peter Savns mig. Jeg tager med ind og sætter på bur, og Peter stod stadigvæk der lidt for vilde. Men jeg får ham til at sætte sig. Og han får sig sådt der ved bur og kom i gang med at spise. Og jeg sagde til ham, kan du nu have godt, Peter? Jeg kommer igen og sikker til det. For jeg er godt klar over, at det er sikkert, han kan finde ud af at finde i hans seng. Jeg allierer mig med en kollega, om hun vil tage en på besøg for mig, så jeg kan komme ud til Peter hjem. Da jeg kommer ind til Peter, jeg banker på igen, og han sagde, kom ind, og han byder mig velkommen. Og vil du besøge mig, sagde han, så skal vi have kaffe. Og jeg tænkte også, det er sikkert, han kan håbe at vette det. Nu står Peter, og han siger helt for kommenukke. Han er kommet over frak. Han er stadigvæk hans røde halsklæde om, og nu han og nu han hans kurens lyserøde underkjole på med løgn vrang og så en par støvler. Og af mig det stod urørt. Så sagde jeg til ham, Peter, du skal have noget at spise, sagde jeg så. Hvis du nu sætter det der, så sæt dig med for det. Og Peter sagde så og kom i gang med at spise. Og da han sådan lidt hernægget, så begynder jeg at spørge ind til hans liv der på gården. Og det er som at tænde knap. Så er Peter fuldstændig klar og begynder at fortælle om deres liv og om hans kurven, om det, de har haft sammen der på gården. Og det, de har været optaget over. Pludselig så sagde han til mig, i det han pæger sådan over min skulder, du ved, hvor hård det er han, sagde han. Nej, sagde det ved jeg jo. Du kan jo gå hen og sikre dig, sagde han. Og så går han og lægger en tip. Og det er lige to harmonikere. Så sagde jeg, du har harmonikere, sagde jeg så, og du kan jo spille på den. Ja, det kan du råd og kære, sagde Peter. Vil du høre? Jeg sagde, ja, det vil jeg da gerne. Så skal du give mig en på, sagde han. Og så tager jeg harmonikere, og så hjælper Peter harmonikere på. Og så spiller han. Under den hvide bro sejler en båd med to. Og han spiller, og vi står der og synger, og Peter har stjerne i øvn. Og pludselig så modulerer han om en anden tonart, og så synger han, det var en lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Det var en lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Og da han kom ned i sådan måske 3. eller 4. vers, så begyndte harmonika at synge ned. Og jeg siger på ham. Så sagde jeg, du er træt, Peter. Ja, sagde han. Skal jeg tage harmonika? Ja. Og så tager harmonika og lige på plads og tæppe øveren. Og sagde til Peter, nu skal vi have fundet en seng til dig, for du er træt. Ja, sagde han så. Vil du så sove med mig? Sagde han. Han glemte i øve. Nej, sagde jeg, det vil jeg, men jeg vil gerne pakke tæppe til om det. Og så går vi hen og åbner en dag og får tændt noget lys. Og Peter trisser jeg bare af mig, træt som han er. Og ja, det er sovekammer. Der stod en natskav, som det hed. Og så er der plads til en par senge og en natskav mere. Og på den anden væg, der stod et toiletmøbelmandsbal. Men der er ingen senge. Og jeg sagde til Peter, ja, vi skal da have fundet en seng til dig, sagde jeg. Og han stod der og sagde, ja, min kurven er jo død, sagde han. Og det han så flere gange, mens jeg er der. Så åbner han der i sovekammer, for tændt lys. Der ligger
to senge. Fuldstændig skilt af dyne og pure imellem hinanden. Madras og det hele. Så forstod jeg pludselig, hvorfor Peter så sig for kummelukke. Og det blev jeg også, inden jeg fik samlet en ting og fik dyne og pure og madrasser ikke. Men Peter kom i seng, og han, det eneste han kom over, det er hans støvler. Og jeg pakkede dynen til ham, om ham, og gik ham hånd og sagde, godnat Peter, kan du nu sove godt? Ja, sagde han, og sigte op på mig, igen med stjernen i øjen. Høj jeg nu, hvor til gammel, så skulle du have den kys. Det var min stjernestund med Peter. Sin stage.